ikke med at komme længere end til midtbanen hos danskerne. Her måske. Det er Olsen. Og Simonsen går i position igen i venstre siden. Så Lerby. Og der. Claus Berggren, men linjevogteren kan jeg se har vinklet for offside. Jeg synes, der blev spillet bagud til ham, men målet er annulleret. Ja, der bliver spillet frem med. Så vi må få den igen. Lerby. Michael Laudrup. Hølleskade. Claus Berggren. Allan Simonsen. Ja, det er godt trukket det der. Og så skal der skyde til Allan. Oh, nej. Centimeter på den gale side. Det er vældig godt gennembrud. Smart træk, han laver. Og et mere der, og så dækker målmanden sit mål godt. Det skal indrømmes. Jesper Olsen. Allan Simonsen. Ja, smarte driblinger, Allan Simonsen. Åh, oh, han tager den på næsten på selve målstregen. Og så Buskvild skal have haft den inde på midten. Prøv at se her, nogle smarte trækker, Allan Simonsen. Der viser han virkelig sin verdensklasse. Og her skulle han måske nok have afleveret en mod midten til Søren Busk. Lerby. Allan Simonsen. Hey, der er straffespark. Det er efter min opfattelse helt klart benspænd mod Allan Simonsen. Men dommer Mudo vinker afværgende. Morten Olsen, der er gået med. Det er ikke noget, der sker hver dag. Han er så langt fremme på banen. Men det er han vant til fra sin klub, Anderlecht. Og her er Michael Laudrup. Ja, var det smart. Men, åh oh, nej. Ikke igen. Ja, jeg får så ondt af det. Kun 19-årige knæk, der kan så meget med en fodbold. Prøv at sætte det der træk. Det er, ja, det er helt umuligt næsten. Og så siden af det. Van der Kitt. Oh, han ser et hul ved siden af Ole Kjær. Og Ungarn foran med 1-0 her, hvor der er spillet 11 minutter anden halvleg. Det er Tøttetik, der stikker bolden inden op til Kitt. Og så prøver vi at se, hvor spidsvinkelen er. Men hullet ved siden af Ole Kjær er der. Der er ellers blevet dækket op nu inde på midten. 1-0 til Ungarn efter 11 minutter spil i anden halvleg.